Jongi, Kamka. Hvad så det, Jongi? Men Moses han skal regne med det der, fordi det er ikke altid rigtigt. Ja. Nej, det ser sgu da helt galt ud. Det skulle have 3-0. 3-8-0. Vi er tilbage i KB-hallen, hvor vi skal have præsenteret de to boksere til kampen i let sværvægt. Giovanni Alvarez og Jongi Kamka fra Sydafrika. Værsgo til Mogens Nyman. Og Jongi Kamka, som står her ved siden af mig, er fra Sydafrika. 31 år, han vejer 81 kilo. Han har bokset 11 professionelle kampe med sejre i de 8. Og 8 er de 8 sejre, er de 2 af dem vundet på knockout. Tag nu rigtig godt imod nummer 9 på den sydafrikanske rangliste. Jongi Kamka! Og så skal vi igen hilse på en ung svensk fighter, nemlig Giovanni Alvarez. Giovanni han har bokset 8 professionelle kampe for Bettina Palle med sejre i dem alle. Og 4 af de 8 sejre, de er vundet på knockout. Giovanni han er 22 år og vejer 80 kilo, så tager nu rigtig godt imod denne herlige unge fighter. Nummer 13 på WBA's Europa-rangliste fra Sverige, Giovanni Alvarez. Kampen bokses i let sværvægt ind til 6 omgange, og kampleder i denne kamp, Jan Christensen. Ja, og Giovanni Alvarez er en rigtig stor talent. Han har bokset flot i de hidtil 8 kampe, han har bokset. Og må det ikke også, at han klarer Jongi Kamka her fra Sydafrika? Første omgang. Vi er i hvert fald i gang. Sæt sig lidt i respekt. Det gode ved Alvarez, det er, at han ser ud til at have et godt problem. Ja, han har bare sin mor og spejder vilje, kan man sige, og så bliver så... Så vil han ind og fight for hver pris. Men indtil videre holder han god afstand til sin modstander og presser ham op mod tårn. Men Jongi Kamka viser også tænder ind imellem. Prøv at kaste den til højre. Kuk ind. Det ser ud til at stå rimelig godt fast. Vi har altså også en klasse. Rigtig 80 kilo.
Kanko står meget flat på fødderne og bruger overkrop til at rulle med. Øj, og venstre hook fra Alvarez. Alvarez kan godt en gang imellem virke en lille smule åben over sin venstre arm. Så skal passe på, at... Der kom igen lidt lange venstre hook, som før gik rent ind, men her fik Kamka blokeret. Jeg tror, at Kamka lurer lidt på at komme ind over med sin højre sving. Venstre sving fra Giovanni. Men en boksermæssigt udmærket første omgang her. Jeg vil tage et tankeskjort ud. Ja, okay. Hovedstol, kom. Hovedstol. Ja, det er godt nok. Følg ham, ikke? Til siderne, med til siderne. Pas på, når du går så tæt på, ikke? Men slå, ikke? Ikke stå og kigge på ham. Slå. Ikke? Er du med? Godt. Nogle gange højre end alene først. Ikke? Han hænger med den højre dernede. Han er åben for den højre hånd. Ikke? Venstre hænger og slasker nede. Ikke? Det er Giovanni Alvarez far, Constantino Alvarez, der står oppe i ringhjørnet, men det er træner Richard Olsen, der ligesom vejleder Giovanni om, hvad han skal. Her ser vi situationen fra første omgang, hvor Giovanni får sin venstre ind. Så kommer højre, og så svarer Giovanni igen med venstre. Men vi er i fuld sving med anden omgang. Kampen er som sagt sat til 6 omgange. Jeg synes, sydafrikaneren virker fysisk stærk. Ja, det tror jeg også, at han er stærk. Men han er lige en tand langsommere end Alvarez, så hvis han bærer sig lidt smart og ikke kommer for tæt på, så kan han nå at komme væk hver gang. Ja, der var han tæt på at komme ind med højre. Kampo. Ja, god højre fra Alvarez. Ja, ja. Den sad. Jeg ser, at han kommer op på den igen. Kigger ud i sit ringhjørne. Jan Christensen tæller, men jeg tror, Kamka får lov at fortsætte. Ja, det gør han. Og så er der om at følge op, Giovanni. Og her rammer Kamka, så er det gengæld. Så venstre hook til kroppen. Og han er lidt rystet, Kamka. Det er der ingen tvivl om. Øj, der rammer han igen. Højre venstre. Jeg krydser lige begge to. Det er en skændt omgang, den her. Ja, det er Alvarez, der er ramt mest. Det kan man se på Kamka. Det gør Kamka lidt farligt. Jeg selv er der ramt, så kan han stadig ikke fyre et kontra i. Ja, han virker meget stiv i det, men til gengæld så tror jeg også, der er vægt bag, når han de her stive lige stød, de rammer. Ja, kom med den lige venstre. Det gør de. Hvis Alvarez han bruger sin boxing, så burde det være mulighed for at udmanøvrere sydafrikaneren. I stedet for at slokke sig ind på ham. Men her så
slut på anden omgang, og det var en dramatisk omgang, der lå for. Pres ham hele tiden. Han skal hele tiden have din venstre. Gå så tæt på ham, du kan nå ham med din venstre hele tiden. Dun, dun, dun. Ikke? Og så kryds med højre. Ikke? Ligesom du gjorde det her fint. Nede under. Ser vi en... Det er så flot. Tællingen er henne. Og parade hænger ned. Han er okay. Klar til at modtage en højre hånd. Pust ud. Slap helt. Ja. Pust ud. Ja, vi er tilbage i Copenhagen, hvor vi lige skal se situationen fra anden omgang, hvor han er i gulvet, Kamka. Virkelig flot slået højre op over sydamerikanernes venstre hånd. Ikke specielt hårdt slag. Sidder præcist og hurtigt. Og så kommer lige sådan en efternøler af en venstre, der i gulvet, og her så tredje opgang. Jeg tror, at det kommer alt for tæt i grund, synes jeg. Og Giovanni har jo trods alt lidt længere rækkevidde. Ja, der er ikke nogen til at komme ind, hvor sydafrikanerne er rigtig farlige. Du måske godt holde sydafrikanerne lidt mere beskæftiget. Det er en højre. Igen. Højre ned. Højre ned lige efter. Til Giovanni, han skal få højre ned, når han har slået sin mestre. Vi har balancen. Kom ud af. Ja, nu går Alvarez og leder efter en åbning. Nu er Alvarez begyndt at kunne mærke, at han har sydafrikaneren, derfor han gerne vil have ham. Ja, en god venstre på kroppen. Begge to kun enkelt slag, et enkelt slag i gang, når det er for nemt at parere sig ud af. En lidt stille omgang, hvor de har gået og lurer lidt begge to, og sydafrikanerne, han tager for sig et lille pusterum i den her omgang. Ja, der kunne godt komme lidt flere kombinationer fra Alvarez' side. Og han er til tælling. Han havde først det højre, og så kom han med et flot dybt venstre stød. Og igen tælles der over sydafrikaneren. Men slut på tredje omgang, som var lidt mere stille end den anden. Hele tiden kom først. Bang, bang. Ikke vente. Ikke? God lige venter. God lige venter. Ind i hovedet på ham. Ikke? Og se dig for. Se dig for. Hele tiden overblik. Se, hvad der sker. Ikke? Han er ved at være færdig. Ikke? Ikke? Ja. Der er han. Ikke? Godt. Fint nok. Pust ud. Tilbage i Giovannis ringhjørnes, hørte vi Richard Rosen sige, at han er ved at være færdig. Og det er blandt andet på grund af den situation her, vi skal se fra
tredje omgang. Her var Giovanni først højt, og så kommer det dybe venstre. Der. Og det er der. Kamka må tage tælling. Vi er i gang med fire omgang. Jeg synes også, det virker som om, at Jongi Kamka er ved at være godt møder. Igen det her lange sving fra Alvarez udefra, som så ikke rammer den her. Det er også lidt, sådan, lidt for forudsigeligt, når det er sådan altså enkelt sving i gang, i stedet for at kombinere lidt mere. Åh, oh, og her kommer det igen. Men han skal udmanøvrere sin modstander på den måde, for den får nogle effekt, hvis modstanderen står og venter, og bare venter på, at Alvarez skal lave et eller andet, så er det for nemt at forberede sig. Nu er Kamka jo inde og omklammer, og han er ved at være godt træt. Ja, der er ikke mange meget væk bag sydafrikanernes stød. Sving fra Alvarez. Ja, han mister lidt balancen i Kamka, og det er selvfølgelig, fordi han er blevet mere træt, end han var i begyndelsen af kampen. Ikke giver ham for lange pauser, det er der ingen grund til. Ej, det virker åbenlyst for Alvarez at komme med en venstre-højre kombination direkte, i stedet for alle de her sving og hook hver gang. Det er igen en venstre sving, og så dybt og tøj igen. Ja, han rammer alligevel, det må man sige. Og der er ingen problem med førerkampen. Stor. Ej. Ja, Alvarez suger mere og mere kræfterne ud af sin modstander. Det går fint nok, det ved du godt, ikke? Men hvis du, skal have, hvis du vil stoppe ham, så skal du slå serier. Bam, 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 flere slag, ikke? Og så slap lidt af, ikke? Og slå serier igen, slap af, ikke? Er du med? 1, 2, 3, 4 slag, og så slap lidt af, gå bare til jappen lidt venstre, og så eksplosion igen, ikke? Ja? Husk det. Tilbage her i Copenhagen. Han er meget åben for sin højre. Har Richard Olsen sagt det samme til Giovanni, som du har sagt, Søren, nemlig, at vi skal have flere serier. Det nytter ikke med de her enkeltstående slag. Der skal mere end et slag til at slå mod. Der skal mange slag til, ikke? Ja, der hørte vi det. Det er lige meget. Helt præcist. Det er længe. Ja, godt fint. Men altså, vi skal i gang med næst sidste omgang. Femte omgang. Giovanni, som han fik besked på. Det er en højre. Ja, derefter hans venstre hooker, han skal ind, og så fylde op med højre. Åh,
Fik han højere ind, Kamko. Det her kan Kamko komme over Alvarez venstre skulder. Det er egentlig den eneste reelle trussel, synes jeg, på anden side. Bare kun venstre svinget igen. Ja. Og Rikard Olsen bliver ved med at råbe højere end med, højere end med. Men det kommer altså ikke rigtigt. Når den så endelig kommer, så er venstre ikke der. Nej, altså han satte sig på et stød ad gang. Der kommer der så et venstre og hugge efter med. Men ikke i samme tempo. Sving igen fra Alvarez. Men man fornemmer, at der slet ikke er kraft mere i Kamkos slag. Nej, det burde være nemt for Alvarez at udbokse nu og udmanøvrere ham. Øj, der kom han højere ind over. Men han er robust, Kamko, på en eller anden måde. Jo, han er meget fysisk stærk. På den omgang af Giovanni Alvarez. Der har været lidt langt mellem snapsene, men han fører i hvert fald kampen indtil videre, og vi skulle i 6. og sidste omgang. Ja. Ja. Ved med din venstre, der er ikke andet at gøre, ligesom du har gjort. Ja, det er også blevet kampen med det. Vi kan prøve at sætte flere slag til, ikke? Du kan have højre hånd med næsten hver gang, ikke? Men pres ham med din venstre, pres ham med din venstre, som du hele tiden har gjort. Gå så tæt på ham, som du kan, ikke? Han er mør, det har han været længe, ikke? Vi er tilbage med en situation til 5. omgang her, hvor Giovanni rammer med højre, så fik du fra en venstre, og så kommer den afsluttende højre ind på kæben, men ikke rigtig stor effekt. På fysisk stærke Jongi Kamko her fra Sydafrika. Men det er Giovanni Alvarez, der har styret kampen fra start og til nu. Sidste omgang. Sjæle og sidste omgang. Lad os se, om man ikke kan bruge tempoet lidt op og få lidt flere serier, så vi får et effektfuldt afslutning på denne kamp i Næstsværvægt. Hvor Giovanni Alvarez på vej til sin 9. sejr i den 9. mulige. Ellers skal Kamko gå i hvert fald ind med et lucky punch. Men det tror jeg ikke rigtig på. Og der fik Giovanni sin venstre ind igen. Prøver at variere lidt med højt og dybt. Ja, han skal tage i gang med at lukke op udefra, i stedet for at helt ind på halvdistancen hver gang, før han begynder at slå. Det her går han igen tæt på sydafrikaneren. Ja, og uden at slå egentlig rigtigt, så han bringer sig selv. Åh, gå højere her. Men igen mangler han lige at følge op med venstre. Men han er utrolig fysisk stærk, Jongi Kamko, det må man sige. Han har fået mange træffer, og alligevel så lader han sig ikke for alvor mærke. Har dog måttet til tælling 2 gange. God lige venstre fra Alvarez. Venstre hook. Eller hook. Så har Kamko sænket parade. Det er ikke sikkert, det er klogt. Ja, så får han 2 venstre hooks ind. Højre, ja. De er ret meget. Og nu inviterer han selv til at få nogle øretæver her til sidst. Kamko.
efter. Ah, nu er vi lidt afrystet, sydafrikaneren. Jeg tror, han skal være glad for, at det er sidste omgang, vi er ude i. Ja, han har... Kan slet ikke... Virker både træt og... Ja, har ikke væk bedste slag mere. Nej, det jeg synes jeg næsten ikke. Han forsvarer sig ikke for alle længere. Det gør han faktisk ikke. Så skrider Jan Christensen fornuftigt ind og stopper. Det synes jeg er helt i orden. Han forsvarer sig ikke her mod slutningen af omgangen. Og Giovanni Alvarez vinder på knockout i 6. og sidste omgang. Hans 5. knockout-sejr i 9 kampe. Men når først en bokser er derhenne, hvor han ikke forsvarer sig, så skal han stoppe. Nej, det sportslige var ud af kampen på det tidspunkt her, så det var godt set af kamplederen. Men altså, man kan sige, vi har jo længe talt om, at Giovanni er et stort talent og har mange gode ting i sig, men han har også nogle mangler, må man sige. Ja, men han vil ind på halvdistancen og hugge og sving, og han har jo altså en statur, der gør, at han ganske fint kunne bokse på afstand. Og han har også de tekniske evner til det, så der er slet ingen grund til at gå ind og skal tage kampen op hver eneste gang. Det er for hårdt at bokse på den måde i hver eneste kamp. Og vi så tydeligt i et langsomt gengivelse, at Jongi Kamka var færdig. Der er ikke noget. Der var ingen tvivl der. Ingen grund til at fortsætte, og vi skal have dommersedlerne samlet fra Berit Andreasen, Hans Larsen og Svend Erik Knudsen. Men jeg må sige, at han var hård før Kamka. Ja, og han var heller ikke ufarlig, men man kan se det sidste på omgang her, der var det farlige ved at være gået af ham sådan. Ja, det blev både langsommere og uden samme saft og kraft i. Ja, og hans balance var heller ikke. Han havde ikke kræfter til at stå imod det pres, der var fra Alvarez. Og vi skal så have de to boksere hen til, ja, både kampleder Jan Christensen og til ringannouncer Mogens Nymand, der blot kan konstatere, at Giovanni Alvarez har vundet på knockout i 6. omgang over Jongi Kamka fra Sydafrika. Og det vi så lidt skal tilbage til, det er jo aftens første titelkamp. Men lad os lige få resultatet. Festen skulle være over, så vinder på teknisk knockout Giovanni Alvarez! Ja, flot sejr til Alvarez igen her, og så gælder det altså aftens første titelkamp om den ledige VBO.